til at gribe kampen an, som de altid gør. Når vi har fremtrøje på, så slås vi. Så slås vi stenhårdt. Og sådan er det. I dag skal vi se på, hvordan man opretter en profil på Kanal Sport. Når jeg kommer ind på siden, så heroppe i hjørnet, skal vi trykke på opretten bruger. Jeg har gjort det før, så jeg kan ikke helt vise det nu. For jeg skal bruge mit CPR-nummer og mit NemID-login. Man skal sikkert også sige ja til, man er 18 år. Fordi det er, som sagt, et spilsite. Der står her, at de er ejet af de samme, som også ejer Bet25. Her skal jeg blandt andet skrive, hvor mange penge jeg vil spille for om måneden. Der tager jeg sgu... Ja, jeg spiller nok for 0 kroner, så jeg tager den der. På lørdag kl. 15:55 starter udsendelsen her på Kanal Sport. Du kan logge ind og se kampen live. Min anbefaling er også ellers, at du skulle tage og gribe knoglen eller Facebook og invitere dig selv på besøg i København hos nogle af dine gamle venner, din onkel eller tante, der bor derovre. Og så tage ud på Valby Idrætspark og være med til at se en fodboldkamp og nyd en af de gode sommerweekender forhåbentlig. Der er masser af ting at lave derovre. Udover at bet25.dk har lavet en masse gode spil på kampen, så kan du også se opgøret mellem Frem og Svendborg på kanalsport.dk fra kl. 14:55.